Hvad så der? Det er nu vi her, og jeg er klar med noget mere Lucky Island. Og oh, jeg kan se, at der er allerede en, der er død. Jeg gik også ind i det her map her, og tænkte, nej, hvor fedt. Nu skal jeg spille noget Lucky Island. Og ja, øhm, yeah, så havde jeg glemt at tænde mit optagerprogram. Så det, det fik vi da lige gjort. Det var skidt smart. Så det er derfor, vi lige gik glip af den første, første død der. Det var lidt, det var lidt ærgerligt, men, men, sådan er det. Det går nok alt sammen. Og jeg fandt ud af, at der var en Lucky Block heroppe også. Åh, oh, åh, oh, for satan. Jeg fandt også ud af, at man kan blive sat på ild og zombier Åh, oh. oh, det er ikke rart, det her Ah, oh, det er slet ikke ret. Jeg tror, jeg dør Jeg tror, jeg er død Er død? Er død. død? Oj. Ham der, han tager da ikke skadet af pile i hvert fald Det er helt 100 Nå, du dør af dig selv Fint Og ja, vi havde selvfølgelig den der livting der Fær nok, Fair nok Det var tættere på, end jeg lige kunne lide Men øh, sådan er det jo en gang imellem Og vi får i hvert fald nogle nye pile her Så det var ikke helt, helt spild, det vi lige gjorde der Men øh, lad os lige få lavet også øh, en god omgang øh, en god omgang mad her, tænker jeg. Fordi ham der er inde på midten, han kan snilt dræbe os, hvis han har lyst til, det, hvis han bare kommer over. Men det gør han ikke, fordi at, det er han ikke, den hvis det er klog nok så tror jeg. Ellers, så vil han nok ikke tage chancen, men øh, det kunne nok også bare godt være, det var det. Der var lucky som vi har her. Og der har vi en masse sten. Det er fint. Jeg har godt brugt et svær, men jeg tror faktisk, at jeg lader være med at lave et. Jeg tror, at jeg satte på at få et, øh, et svær af Ville Det kan selvfølgelig vise sig at være et, et, rigtig, rigtig, rigtig skidt valg, det der. Men øh, nogle gange bliver vi sgu nødt til at tage nogle chancer, tænker jeg. Og øh, vi kan bare lige skubbe ham ud, selvfølgelig. Bum, bum, bum. Sådan der. Hvis du bare dør med dig, mate, og ham der. En af jer bare dø. Bare, en, af jer dø. Bare kom bare dø. Dø du. Kan du også dø? Plis plis kan du dø? Og oh, han har en Explode Dundebu, Og oh, fint, jeg havde skadet ham så meget ned, så jeg fik øh, hans, aller killet her, og der får vi jo så et våben, kan man sige, så det var jo ganske, ganske, ganske udmærket, og øh, vi har også lige en ekstra blok her, som vi lige kan tage, lækkert, lækkert, og hvad har vi her, har vi Fire Charge, nej, det har vi ikke, her. Øh, desværre, men, alt sammen, går nok, fordi nu har vi altså vores, øh, vores, Vores dejlige svær her Så det er fint Og øh, vi kunne selvfølgelig også godt lave et svær mere det tror jeg faktisk vi gør Vi laver et ud af iron Og øh, jeg ved godt jeg havde en axe i mit inventory Men øh, jeg tænkte at øh, det kunne være lige meget Når det kun er en blok Men det havde måske alligevel været smart at gøre Tænker jeg Men nu tænker jeg for meget tror jeg Nu skal vi bare gøre mere Der er det der med at tænke over at gøre Man skal have en god kombi Det skal ikke bare alt sammen være i hovedet Det skal ikke bare alt sammen være... Ja, I ved hvad jeg mener Det, uh, der, der skal være en lille kombi her Og uh, den tror jeg altså vi, uh, vi, vi får lavet fint nu Fordi nu har vi en regen ward Eller en Region ward Vi har en shield ward Og vi har uh, angreb med buen Og vi har an, uh, vi kan angribe med svær og uh, altså alt er godt Og så tror jeg faktisk også at vi kan gå herop til vores villager ven her oh, Gå lige væk med dig Gå væk dig Hallo. Mm. Nå der er en der der dræber min uh, villagers Oi shit Er du gal mand En eksplodende kaj Hold da op Den var jeg faktisk ikke klar på Det vil jeg ærlig indrømme Nu skal jeg lige passe på med hvor jeg går hen Hun oh, Hunden han bliver så altså lige nødt til at blive, Lige nødt til at blive skadet her Sådan her Og min skål Det er jo ikke optimalt kan man sige Det er ikke optimalt Slet ikke optimalt faktisk Øhm um Nå, men fair nok, så bliver jeg det lige her lidt Fordi ham derinde i midten, ham tror jeg, at vi skal time rigtig godt Og jeg tror, at vi skal, vi skal lige finde ud af, om vi ikke kan få et eller andet lækkert af ham her Indtil videre har det bare været det rene møg Men måske så kan vi være så heldige at få en, øh, en et eller andet på et eller andet tidspunkt Og med en et eller andet ting, mener jeg et svær en eller anden art Eller noget, bare noget bedre end det her Jeg tror sådan set, at vi er færdige som popsanger nu Så øh, jeg tror ikke, vi kan købe mere af ham. Jeg tror ikke, han giver os noget til 5 diamonds. Han giver os simpelthen ikke et trade mere. Det synes jeg var lidt ondt af ham. Men vi har i hvert fald en efficiency 2, så hvis vi skal smadre noget hurtigt, så kan vi i hvert fald det. Men, nok om det. Vi behøver ikke det her. Vi skal have den her, fat den her. Okay. Den er ikke rart, den der. Den er ikke. Den kan jeg lige så godt sige med det samme. Det er ikke rart. Sådan der Den skadede mig ikke rigtigt, men øh, det var ikke særlig rart alligevel. Lad os få skudt ham der. Bare lige en enkelt gang, tænker jeg, så han lige ved, vi er der. Han skal lige kunne mærke os. Kom, gå derhen. Ah, pæs også. os Pisse og potatoes Nå, nu er Vi, ej, det var også ikke med vilje at sætte det der skjold der Det var lidt, jeg ved godt Det ikke er det fedeste i verden At se mig bare skjold den af her, men øh... Sådan her og Han prøvede at dræbe en villager simpelthen Det er sgu i orden du, det må du gerne Han irriterede mig også øh, Nå, skal vi? Der er en af eller hvad? Wow. Jeg troede faktisk der var et hul der, det var der så ikke Hvis han er hurtig nu det er han så ikke Oha Det kan faktisk være rigtig godt det der Den her Dø med dig mate Dø med Åh oh, Det var ellers smart det der Det var smart af mig Det indrømmer jeg Det vil jeg meget gerne indrømme faktisk Sådan her Vi regenererer her Bang Nej rammer ikke Bang Bang Rammer to gange Han har bare et bedre svært Det er lidt noget Det er lidt noget til at gå i det her Det er ikke så godt han, kan ikke, han, rammer til gengæld ikke lige så godt som mig Det vil være synd at sige i hvert fald og oh, til gengæld så skader han meget Er du gal mand Og vi spiser begge to Og han har bare golden apples Det er et problem Kæmpe problem faktisk for at, det, for at det ikke skal være løgn Det er et ret stort problem Ved du hvad Hvis de to fighter den ud Så kan vi måske have en chance her Hvis, vi, hvis, hvis de går efter hinanden Sådan der Gå efter hinanden Nej du går simpelthen efter mig Okay Bisse bisse det skal du have lov til Så må du bare lige have sådan et skud der Bang Og så Tror jeg faktisk at vi holder os væk fra den kamp her Øj, det gør vi så ikke. Vi skal, vi bliver simpelthen nødt til at være med, siger de til mig. De siger, kom her og vær med. Men øh, jeg siger, ellers tak du. Ellers tak. Lad mig komme væk herfra. Nej, tak. Sådan der. Der rører jeg dig lige ned. Det var da fint. Sådan her. Region. Sådan der. Ude på kanten. Ude på kanten. Det er lækkert. Det er godt timet. Ui, tæt på. Tæt på der. Det var ellers det, jeg ville. Okay, jeg bliver hævet på kanten, fordi at jeg ville gerne have skubbet ham ud der. Men det kunne jeg ikke finde ud af. Så øh, det gik ikke så godt. Men vi var tæt på faktisk. Og det øh, det vil jeg sige er. Det er en sejr i sig selv at være tæt på en gang imellem. Men jeg tror, at vi. Øh, vi det kan godt give problemer med den der blæst der, det indrømmer jeg gerne. Det er helt sikkert et problem, vi skal have gjort noget ved hurtigst muligt. Fint, den er der. Det er okay. Den må gerne være derude. Så har vi ham med øh, træstuppen der. Oh en kæmpe hurtig speed potion. Ja tak. Ja tak. Ja tak. Og øh, den der blaze der, det, den, den er, den, er, faktisk rigtig nederen, kan jeg mærke på det hele. Den. V what? Hvad fanden? Hvad laver han? Hvad laver han her? Fisteren her? Oh shit, det er noget lort det her. Det er ikke det. <tryk> det var noget tiste det der. Okay, jeg troede ikke han kom derop. Ja, jeg vidste, hvis jeg havde haft styr på mit inventory, havde jeg kastet en speed potion på, ham. Men øhm så havde jeg bare flået ud af mappet, Det er helt 100. Men det havde jeg ikke lige på min hotbar. Den havde jeg altså simpelthen liggende i mit inventory. Det var ikke så smart. Men øh, lad os håbe, at vi kan gå den bedre i næste spil. Vi plejer jo som regel at vinde de her. Så er vi altså klar til andet spil her. Og lad os håbe, at det bliver en sejr. Fordi det første, det var ikke, øh, det var ikke skidekønt. Lad os bare blive enige om det. Øh, men her på det her map, der har jeg det altså med at få. Wow. Har jeg det med at få Endermans arm, altså kunne jeg ikke godt lige hoppe uden om den? Det burde jeg nok godt kunne. Men øh, det gjorde jeg altså ikke. Og nu er spørgsmålet bare, om øh, Det, det rører helt herned Det lave der Det er lige før jeg godt kunne tro At det kunne sprede sig så langt faktisk Men øh, lad os håbe at det ikke gør Fordi så får jeg da rimelig stress på Det magter jeg ikke Det magter jeg ikke lige nu Det vil jeg da, det være ærlig at sige Og i det er en god zombie vi får Det er at have en fuld armor Det er sådan ret vildt Det virker da sådan godt ikke det Det, gør, det var Det havde han Lækkert Jamen øhm, Så er det perfekt Og vi fik også et Et svært Godt svært endda Godt svært, så vi behøver faktisk ikke gøre, vi skal faktisk bare have lavet chestplate her Vi laver ikke chestplate, fordi vi har et iron chestplate Vi laver bukser Vi laver bukser, gør vi det? Bukser eller, ej nu kommer det store spørgsmål igen Bukser eller hjelm og sko Men bukserne de havde lavet durability, så vi tager altså dem Men øhm, jeg tror også uanset hvad havde jeg nok taget bukserne der Det ser lidt mere skræmmende ud, når man kommer løbende der i et flotte på øhm, Men vi har masser af hay -balls. Og en øh, masser af det her brød her, det er lækkert, lækkert Så tager vi altså lige det, og så skal vi til lige en chance to ting, i hvert fald. I hvert fald to ting. Selvfølgelig kun, hvis vi kan få noget ordentligt på det, og det kan vi. Det ser i hvert fald sådan ud, stærkt. Så kan vi altså resten til, hvis vi skulle få et, øh, hvis vi skulle, uh, vi kan selvfølgelig lave et diamond svær. Og så en chance det. Skal vi gøre det? Tror vi gør. Tror vi gør det. Vi har heller ikke fået nogen blocks, så det er alligevel meget godt, at jeg lige har nogle blocks. Det er jo selvfølgelig ikke mange, jeg får tilbage. Nu har jeg to tilbage, det er selvfølgelig ikke øh, storslående, men øh, sådan er det, sådan må det lige være i den her omgang Sharpness, jeg skulle lige se om vi kunne få øh, vi kunne få knockback, det ville jeg næsten heller have Og her, der kommer en her tror jeg, jeg kunne høre en i hvert fald Ja, der er en på min ø, der er en på min ø, det er stærkt, det er stærkt det der Er du gal? du fortryder nu, Men jeg vil gerne lige have dig, vil du ikke, please hvorfor Jeg vil gerne have din ting, der er en grund til at jeg ikke bare dræbte dig med det samme, jeg vil gerne have din ting jo det var sådan en dum beslutning af dig, at komme herover. Og Blaze, du kan godt skride med dig, kan du? Ah, det er så altså trist det her. Den der Blaze, det, at den lige skal være i vejen. Fordi det begrænser mig lige lidt. Jeg kan ikke rigtig komme ind i midten nu. Og hvis jeg... ja, Jeg har heller ikke noget at skyde den med. Det er bare ikke godt. Det er bare ikke godt med sådan en Blaze lige der. Det øh, vil jeg da en indrømme. Det kan være, at det bliver en rigtig dårlig dag for uge nu. Men øh, nu må vi lige se. Hvor er den Blaze hen? Hvor er den henne? Hvis den er helt dernede... Nå Okay dog, så klarer vi den jo nok Øhm, mindre der er en anden, der lige skubber os ud Og ham der, ham er jeg faktisk lidt bekymret for ved at sige, Hvis han begynder at bygge ind Det magter jeg simpelthen ikke Eller hvis han begynder at skyde mig eller et eller andet Nu tager vi altså chancen Ikke så meget at gøre der Okay, han har et eller andet, tror jeg Han har noget Har han noget? Han kan... Nej, han vil bare kaste noget på mig Stakt! Stakt, mate Du vil bare give mig en potion Lige i panden, kan jeg mærke på det hele Ja, præcis. Og den giver mig da også lige lidt dejlig øh, Lidt dejlig øh, knockback der. Det havde jeg faktisk ikke forventet den, ville Hvad laver han? Maiden Det fortryder du 100%, det der. Det kommer du til at fortryde så meget, at du lige gjorde det der. Det vil jeg gerne. Det vil jeg, det vil jeg gerne love dig. Det fortryder du. Okay, det var. Det var ikke meget, du nåede at fortryde det, inden du døde. Men. Øh, så kan du lære det, Karter. Så kan du skulle lære det, Karter. Nå ind og få alle dem her Please, giv mig en pickaxe i en af dem her Please, giv mig en pickaxe, det er det, jeg har brug for Wow Ikke en pickaxe, okay, fair nok Og den der lyd er sindssygt høj Jeg kan ikke se en skid nu, eller er det kan godt Hvorfor har ham der en Hvorfor, Hvorfor skød ham der lige med en, hvad hedder det en, et, et brød, det giver ikke mening Skød han ikke lige med et brød Det virkede sådan Nå, han kommer i hvert fald herind Prøv at se igen Han har sit brød oppe, hvorfor har han dog det? Det var da dumt Det vil vel øh, den den dum idé, tænker jeg Wow, wow, wow Det er en dum idé uh, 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 uh. Det var rigtig dumt af mig, det der faktisk øh, uh, ikke nok med det, så brugte jeg også min speed potion, fordi jeg gik panik Det er, det, det har ikke været særlig godt i dag Det har været en dårlig runde for mig Det har været en dårlig dag faktisk, bare i det hele taget øh, uh, i hvert fald lige på den her front Okay, ham der, ham kan jeg godt tage Kan vi ikke det? Please, nej, ikke, ikke skyd mig Hop over til mig Elvin. Elvin for satan, din grimme dreng. Ej, det var bare for sjov. Jeg aner ikke, hvordan det ser ud. Men øh, jeg tænker bare, at øh, han skulle lige have en, en, en et, lille diss der. Fordi, <laughs> jeg ikke, hvorfor jeg sagde det der. Hold kæft, mand. Nå, lad os få drukket den her. Og så lad os håbe, at ham der, der er en, der skyder Elvin ned. Det er der så ikke. Hmm. hmm. Nå, lad os hoppe over. Skal vi ikke bare det? Nej, det skal vi ikke det skal vi ikke Jeg venter lige lidt Jeg skal lige have bloks hernede For jeg tør så ikke at stille mig Og få bloks herude Det vil være ret farligt, tænker jeg Sådan her kan vi til gengæld gøre Det er jeg frisk på Den er jeg freds på dog. Frosty Frosty, Frosty Jeg skal have din øh, snibbold Jeg har brug for dem Jeg har brug for dem, Frosty Det var nok en meget dum beslutning af mig Det der, at jeg fjernede, øh, fjernede bloksne. Frosty Tag nogle skud fra mig Please, ham det, der kommer ind Please dræb ham Åh, oh, hvad sker der her? Hvad sker der her? Hvad sker der? Er de, er de, er de sammen eller hvad? Skal jeg lige få dem begge to ud? Beg to ud på et slag? Ah, bare et par slag. Sådan der. Stærkt. Okay. Jamen, øhm, De fik da... De, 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 fik der test der, må man sige. Det var da ret fedt. Det var lige før, jeg kunne få to med et slag. Uh, og det havde jeg selvfølgelig, uh, selvfølgelig gjort med, at uh, Med det her, fordi at man kan ramme flere med et svær. Men, det lykkedes mig ikke desværre Og Frosty, du begynder lige at lave noget sne igen Fordi så kan vi lige se, om vi kan få et uh, snowball kit uh, ret vildt De teamet, de siger også, at de skal gå ind i samme lobby og sådan noget Så det, uh, det, uh, det Den var jeg glad for, jeg smæ smækkede i hvert fald Det, uh, det vil jeg gerne indrømme det, Den var jeg stolt af, den er jeg rigtig glad for faktisk Sådan er det, men Lad os få nogle af de her lækre øh, ting på hånden her, som vi kan lide, som vi kan bygge med. Og øh, så lad os lige... Frosty, han ser altså uhyggelig ud. Han, han ligner en meget dum snemand. Jeg tænker heller ikke, at der er nogen rigtig kloge snemand, men en meget dum snemand. Det tror jeg altså, han er. Nå. Nu skal vi være søde, Frosty. Han er sgu en dejlig gutte ellers. Øhm, jeg kan godt lide ham. Jeg plejer at dræbe ham, men øh, det er ikke noget personligt. Det, det er bare sådan, det er. Det er, Det, det er bare... Det, det, det... Sådan, det er bare, altså. Vi kan ikke gøre noget ved det. Og du... Ej, men du er der bare en af dem, som jeg ikke kan lide. Er, det, er du ikke? Fordi du er bare sådan en, der står der, og 100% du har en bue eller et eller andet. Det vil jeg slet ikke magt. Han skiftede alt for hurtigt hånd. Nå, okay, han havde svært. Jeg hopper lige tilbage igen. Hvis han flygter nu, ikke? Nej, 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 nej! For fanden når jeg havde en shield wound. Nej hvor er det en dårlig dag for mig Det var da helt vildt oh, Det er pinligt det her Okay nu skal det her, nu skal, nu skal vi bare Jeg ved ikke, ham der jeg, jeg skulle ikke have bygget helt over Jeg skulle have løbet med det samme, ellers så skulle jeg angribe ham Jeg blev lige lidt og ventede Og kiggede og, og så lige på hvad der skete Kiggede lidt på ham øh, Studerede ham og øh, det var en dum, øh, meget dum idé faktisk. Det vil jeg gerne indrømme. Det er set D og var det nok øh, var det nok en kæmpe noob move noob move her. Øh, men sådan er det. Det var øh, det er skidt. Det er jeg beklager. Det er jeg skuffet af alle og øh, det skal ikke ske igen. Det kommer udtrykkeligt til at ske igen, men øh, jeg skal prøve at, øh, og, og, og se om det ikke øh, kan lade være med at blive sådan. Og så lige så snart har man kommet op. er klar. Brrr. Øj Ham der han kommer aldrig væk Den dobbelte kanon Nej hvor vildt Det, det er altså Det er konge det her Det er konge Han kommer aldrig nogensinde op om der Sådan der Så rammer vi ham i hvert fald Øj du Huni Huni Min hund blokerer Den dobbelte kanon Ej men altså hvor er det Det er kanon Det er faktisk helt kanon det der Skyd Jeg går ud og prøver at ramme ham Øj Hvor mange har jeg tilbage Jeg har ikke nogen tilbage Nu no! Nu no! Huni nu no! Det er hunden der siger sådan derfor siger jeg det også Det er sådan rimelig Ja undskyld øhm, um, Ja yeah. Lad os Lad os være med at sige som en hund at komme videre Tænker jeg Måske er en meget fin idé jeg tænker at den der diamond der kan, Er den ikke lidt lige meget Eller hvad Nej det er den ikke Vi skal lave Vi skal have den diamond Fordi så kan vi lave chestplate Okay jeg tænkte nok jeg tænkte nok Please Hvis der er en der kommer og skubber mig nu Så Er der ret stor sandsynlighed for at Jeg aldrig nogensinde kommer til at se den her video øhm, <laughs> um, ej, så skal vi også lave en... Åh, oh, men altså... Nej, den har vi ovenpå... på. oh, er der er flere diamonds. Flere diamonds. Så skal vi 100%... Vi skal 100% nu lave, uh, lave den ovn og lave, uh, lave den bedre pickaxe der. Der er ikke nogen ovn heroppe. Hvorfor så jeg en ovn heroppe? Det var nok bare min egne dispensers. Jamen ah, men altså... For sådan der... Ja, det er et ord. For sådan der... Det er et langt ord. Så uh, Slå det op. Så kan I se det. Det er løgn. Jeg lyver. Men... Noget jeg ikke lyver om, det er at jeg laver et En furnace nu Det er helt sikkert Det er helt sikkert ikke noget jeg kunne finde på at lyve om Fordi, prøv at se her Øh, jeg havde håbet jeg lavet et eller andet der Men det jeg ville have lavet Ja, jeg ved ikke hvad jeg ville have lavet Jeg ville have lavet noget andet Bare lige sådan så I kunne sige Hey, du er løg Men det gjorde jeg altså ikke Jeg er en god dreng Sådan er det Det sker ikke Måske en gang imellem Men jeg prøver at holde mig fra det i hvert fald Hvad så mate? Hvad så? Blev du bange for mig? Det er lige lille? Diamond chest plate, var. du lige lidt bange der, var? Eller skal jeg komme og tænde det der øh, igen? Ved du hvad? Jeg lader dig gøre, hvad du vil. Men aldrig forråde den, du elsker. Du kan gøre, hvad du vil. Oh, det kan du så lade være med. Kan du ikke det? Kan du ikke lade være med, med det chokoladedreng der? Åh, oh, chokoladedreng. Eller hvad? Iben, det er ikke en dreng. Det er jeg ret sikker på, at jeg ikke er en dreng, det der men vi har jo haft en diskussion før om øh, drenge i pisken, så hvorfor ikke også bare øh, i stedet for? Det kunne man vel godt forestille sig kunne være en ting, lad nu være! Puh, det magter jeg ikke, det der. Jeg magter jeg ikke at blive skudt efter. Det kan jeg lige så godt sige, som det er. Det er på, øh, det, det er på listen over de ting, jeg ikke magter lige nu. Der er et par... Please. Please, jeg er færdig. 100, jeg er færdig. 100. Jeg kan simpelthen ikke se, hvordan jeg skal kunne Kunne dræbe Vores øh, lille nabo der Ikke ham der, han er ikke noget problem Men ham herovre, jeg kan simpelthen ikke se, hvordan jeg skal kunne dræbe ham Men øh, i hvert fald Så må vi lige øh, se, om vi kan lave den pickaxe der ikke? Det er pickaxe, vi går efter nu Kom så Sådan der, stærkt Åh, gå nu væk mand, du er da bare irriterende Du får ikke noget ud af det der, jeg dør ikke Jeg holder mig væk fra det Du er bare irriterende, du er irriterende du jeg tænker mig grænseløst faktisk Det er godt nok Du der er en belastende person må man sige Når du skyder efter en og du ser at du ikke dræber dem Så bare lad være Bare lad være Og så også det der Hvad er det for noget altså Hvad er det dog du prøve på, prøver på mand Prøv sikkert at sætte ild til mig og min hund Ved du hvad det kan du godt glemme alt om Fordi vi er klogere end det Vi lader være med at gå ind i ilden Og selvom jeg har været på ild en gang Det var ikke så godt Faktisk mere end en gang Det var faktisk Det er faktisk ikke særlig godt Det, det lader vi lige være med at tale om En ting der er sikkert, det er helt 100% sikkert, at jeg lukker det der til, fordi det vil da være ret nederen øh, at blive, øh, blive ramt at det. Okay, ved du hvad? At... Gå nu væk. Gå nu væk, altså. Lad være med at kaste flammer efter mig. Nej, nej, nej! Fat det! Du skal ikke skyde efter mig. er det kun mig, der tilbage? Hold nu kæft, mand. Og jeg har ikke engang været nærheden af at være inde på mit. Amen, altså. Det magter jeg ikke. Ved du hvad? Fordi at, øh, fordi at det kun er mig og ham tilbage, jeg ved ikke om jeg skal bygge det over Eller om jeg skal gå ind i midt Hvis han havde været smart Havde han skudt efter mig der Men han har ikke flere pile tilbage Så har har for det Jeg tror i hvert fald ikke han har flere pile Det er et problem hvis han har flere pile Det vil jeg gerne indrømme Det, er, det, det vil være et ganske, ganske stort problem Men ved I hvad Jeg tror faktisk at jeg vil give jer lidt mere op Bare lige for at gøre det Fordi At Ham her Jeg tager ikke nogen chance med ham Han er sikkert En øh, rigtig sød og rar fyr Men øh, Han har været lidt en idiot lige nu Hvad jeg mener han har, været, han, har, han, han har ikke været en rar gutt over for mig i hvert fald. Det er helt 100 Og oh, har vi også en loggeblok op i træet? Det kunne han være måske. Okay. Lige special uh, special prize for human friend if you start on this island. Det uh, det virker det lidt onfer måske. Til gengæld får vi en tnt warn ved du hvad? Så kan ham det skulle smage lidt på sin egen medicin, også selvom han ikke kastede tnt warn men han kastede alt muligt efter os. Og det magter jeg simpelthen ikke Hvad han skal gøre igen. Så ved, I hvad? Vi gør vi går tilbage på vores ø nu. Og så kaster vi lige den her efter ham. Forhåbentlig kan vi ramme ham, mens han er helt ude på kanten. Så kan han stå og kigge lidt på mig, hvis det er det, han vil. Sådan der. Perfekt. Wow, så hoppede han ned. Han hoppede selv ned. Nej, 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 verdens mærkeligste runde. Okay, jeg vil have sluttet på den her, men det kan vi simpelthen ikke tillade os. Wow. Nå, men så bliver det sidste spil, det her, øh, og det er Bridges, jeg vil gerne have spillet et andet map, men det var sådan det eneste, der lige blev fyldt, lige da jeg optog det her, i hvert fald, men jeg vil gerne lige øh, her til sidst i videoen, og det er måske en øh, mærkelig disposition at gøre det så sent i videoen, øh, frem for at gøre det lige i starten af videoen, det havde måske været, været mere rigtigt, men man kan sige... Det er jer, de trofaste seere som jeg snakker til, og det er jo jer der ser videoerne helt til ende, kan man sige. Så øh, det er jer, jeg gerne vil sige undskyld til. Og jeg vil gerne sige undskyld for at jeg missede en øh, en upload i øh, i weekenden. Det er jeg det er jeg ked af. Og øh, det skal jeg prøve at se om jeg ikke kommer til at altså prøve at se så godt som muligt Prøv øh, prøve at få det til ikke at ske igen og der er en drag. Vi har spillet alle spillene uden drag og så kommer den i spil. Men som sagt jeg vil prøve at se om jeg kan undgå at misse en upload, men det sker 100% på et eller andet tidspunkt igen. Men øhm, jeg vil i hvert fald prøve at se om det ikke kan ske så få gange som muligt i hvert fald. Og øh, forhåbentlig så, så kan det lade sig gøre. Men øh, så vil jeg også gerne undskylde for den sene upload her i dag. Men jeg tænkte at i stedet for bare at lade være med at uploade noget, så tænker jeg at I vil nok gerne se noget, tænker jeg. Og jeg kunne også godt tænke mig at smide noget ud i dag. Så øh, derfor så Uploader jeg alligevel, også selvom det måske er en kende sent, øh, men jeg tænker alligevel, folk der har notifikationer til, de får den i hvert fald set, og øh, folk der ikke har det, de må slå det til, fordi så, så ved man i hvert fald, der kommer, når der kommer en video ud. Men øh, man kan sige det sådan, at dem som, dem, som ser min video, uanset hvad, de ser den nok alligevel på øh, på det tidspunkt, som, øh, som, som er nu, kan man sige. Så det er for mig er det er det er det fint nok. Jeg vil gerne prøve at smide mig lidt tidligere og det er 100% også det jeg går efter. Jeg plejer at smide ud kl. 16, men måske kommer der ændringer i det. Det kommer lige lidt an på så mange ting, så der kommer nok en sådan en afstemning på den her video eller ikke på den her video, men på en af de de kommende videoer. Hvor de kan, I kan skrive hvad i hvilken tid I helst skulle tænke jer at se videoerne komme ud på. Men det sker ikke. Ikke i denne video. Og hvorfor lavede jeg et... Øh, det gjorde jeg selvfølgelig fordi at øh, vi ikke har nok til at lave andet. Fordi vi ikke havde noget svært. Så det var smart af mig. Men i hvert fald... Jeg håber at I forstår. Og håber at øh, I forstår hvorfor at, at den kommer så sent ud i dag i videoen. Det er altså... Det er ikke noget jeg gør fordi jeg synes det er mega smart. For det gør jeg bestemt ikke. Okay, hvordan kunne ham der? Nå, det var... Uh, mm. Han skød, han skød nok, det var nok ikke en uh, TNT-ting. Det, var det troede jeg faktisk, det var. Men det var det nok ikke. Men, som sagt, så, så, så må jeg undskylde, at den kom ud så sent. Men jeg tænker, at, uh, at det er okay, og det går nok. Så længe det bare ikke er hver dag, men der har været et par sen uploads her på det seneste, og det er jeg ked af. Men det skyldes nok, at jeg har, at jeg har haft lidt... Uh, Lidt travlt med, med, et par, med et par ting, og øh, en af de ting er selvfølgelig min FIFA-kanal, som, øh, som jeg har uploadet en del til jer på det seneste, fordi der har været en masse ting der, som jeg har kunnet uploade, og kommer også til at uploade mere, øh, mere på den i fremtiden. Men det kommer ikke til at gå ud over den her kanal. Det må det simpelthen ikke. Det, det vil jeg ikke lade det, og øh, det, kom, det skal jeg heller ikke frygt for. Så jeg skal bare lige tilbage på sporet igen, og skal lige vende mig til det her den nye rytme, jeg lige skal ind i. Og så, øh, ja, så kommer det nok til at køre. Og min tredje kanal, Nufi Games, som øh, ikke har været særlig aktiv i noget tid, kommer også til at være meget mere aktiv nu. Og det er helt sikkert noget, jeg, øh, jeg håber på, <coughs> at øh, jeg kan levere en video øh, to til tre gange om ugen. Måske fire en gang imellem. Det er, det er det, jeg sigter efter, forhåbentlig så, øh, så kan jeg ramme det. Det har været en dårlig dag for mig øh, i Minecraft, det vil jeg da ærligt erkende. Det har ikke været, øh, været, været mig, Nufi, går øh, på den lyserøde sky, bestemt ikke. Det har øh, tværtimod faktisk, vil jeg næsten sige. Det har ikke været, øh, været alt for kønt, men forhåbentlig kan vi vende det ved at... Øh, ved at vinde det her spil Men jeg kan ikke rigtig love noget Fordi det er, der er en drag med Og så ved man aldrig hvad der sker Og jeg har virkelig ikke været heldig med de ting jeg har fået indtil videre Det tror jeg vi alle sammen kan blive enige om Jeg har ikke fået nogen blokke overhovedet Det er ret uheldigt det her. Det er krisetilstand vil jeg nærmest øh, beskrive det som Det er måske også lige voldsomt Men det er altså der af Fordi det er virkelig ikke øh, virkelig ikke godt det her øhm, Til gengæld har jeg været heldig at få en zombie der havde godt gear Det var så også ved at tage livet af mig lige til at starte med Men, øh, men, men, men da jeg så fik den dræbt var det en rigtig god ting og nu håber jeg sådan set bare på at, øh, sådan set bare på at kunne, kunne, kunne vinde det her spil. Det kan godt være, at det måske ikke bliver det mest interessante spil, men jeg bliver simpelthen nødt til en sejr. Det, jeg kan simpelthen ikke klare at tabe mere. Det vil jeg, det er da blankt erkende. Det andet spil der, hvor ham der han hopper ud over kanten til sidst, det ser jeg simpelthen ikke som en sejr. Jeg dræber ikke nogen. Man kan sige, at min TNT gjorde måske, at han, at han, at han flygtede derom og så faldt ud, men, men det var jo ikke decideret mig. Det var, han røg ud før til en tidsbrang, og det, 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 synes jeg skulle, det, ja så føler jeg ikke rigtig, det er mit kill, vel? Øhm, så det er det, vi gør det her. Og så er der altså en her, kan man sige. Ja tak! Oj, er du gal? Han rammer langt fra. Det var da helt vildt. Hacker? Hacker eventuelt? Ej, ah, men altså, jeg magter ikke mere. Jeg magter ikke mere. Jeg, jeg, siger det som det er. Jeg, jeg magter simpelthen ikke alle de hacker her. Kæmpe hacks. Jeg er ret sikker. Men i hvert fald, tusind tak fordi I sætter med. Og undskyld, at den her video måske blev lidt øh, anderledes end øh, normalt, når jeg spiller de her. Der plejer at være en del flere sejre. Men jeg er simpelthen bare ude af form i det her. Øh, så. Ja. Yeah, jeg skal bare lige spille noget mere tror jeg. Og så skal jeg også lade være med at møde hacker. Fordi at. Ja. Øh, yeah. Men i hvert fald. Øh, ham her. Report om. Fordi jeg tænker at vi alle sammen kunne se. At det, at det var rimelig klamt. Men øh, uanset hvad. Så må I have det helt fantastisk. Indtil vi ses næste gang. Og. Ja. Yeah. Husk at smide like og subscribe. Hvis I allerede har gjort det. Og så ses vi. Hej hej. Hvis du godt kunne lide videoen og kunne tænke dig at se en, der minder om, så klik det øverste billede over til højre. Men hvis du godt kunne tænke dig at se noget andet inden for Minecraft, så klik det nederste billede over til højre. Og hvis du også skulle være til noget andet end Minecraft, så klik ikonet over til venstre. Det er et link til min second channel. Nu er der så altså travlt, hvis du skal nå at klikke. Klik nu, klik nu!